jeg også startet. Hej så, og velkommen til video herinde på XPSK. Vi har optaget den her en gang, det er derfor vi er lidt pisse. Ja. Vi har skaffet os fuld RNG af den her video, hvor vi ikke optog. Så har vi været nede og finde en diamant. En diamant mere. Så har vi høstet vores farm. Og taget et kit. Og snakket om giveaway. Ja. Det kan vi lige gøre, mens vi fisker. Det kan vi snakke om. Altså det kommer til at være sådan, at Jo, vi kan snakke om... Nej, vi snakker ikke om. Nej, jeg skal have noget med. Jeg har 2 med. Vi kan ikke bare skrive suicide. Jeg vil på dig. Du er nødt til. Ja. Der kommer der en fisk. Jeg er ikke god til fisk. Der. Nå, så starter vi. Fik du? Nej. Nå, okay. Så starter vi. Det er sådan et cool game, som der også kommer link i beskrivelsen til. Han laver en giveaway på et rank. Og det bliver star. Så det vil man gerne. Og det tror min flyver. Nu kommer der igen. Nå, men ja, det er star. Og der kan man få shop-fordel. Kit. Og jeg tror, jeg vil lave sæler. Det virkede ikke. Har du taget fisk? Fik du en fisk? Jeg er lidt lort til fisk. Lidt. Jeg fatter nada af fisk. Men nu har vi en rod, ikke? Ja. Jeg havde også helt selv med. Nå, men det bliver en lille hurtig kort video, fordi at ja, den anden der, den er lidt fucked. Og i dag, jeg ved godt, vi sagde det i går, men i går var der ikke så mange linjer nok til, at vi gav. Men der var ikke nok inde til, at vi gav giveaway væk. Altså der gav vi der gav vi penge væk, fordi der ikke var så mange. Men så streamer vi i dag, og der giver vi rank væk for at leve server. Vi gav ikke kun det ene væk. Altså det ene rank. Til Patrick 2. Til Brady eller noget. Ja. Og ja, så... Når så Brady igen. Hvordan har han fået IP'en? Hey. Kan jeg sige til på snit? Og sagde men ja, det var vist det, var det? Jo. Ja, så vil vi gerne sige for det. Nej, jeg skal lige have fanget den her fisk. Jeg fanger den. Der. Fik jeg den. Ja. 29. Okay, Patrick op til os. Laver du en serie? Det håber jeg ikke. Må du få rank? Nej, så overtager han sikkert bare alle ranks, fordi han flæser op sådan også. Så hvis du ser den her video, ikke? Så skal du altså, hans videoer, de lægger ekstremt meget, og det er lortet lyd. Eller ikke lortet, men dårligt lyd. Og ikke ondt mod Patrick, men det er lækker. Men hvad er det, vi vil gerne sige? Tak så meget. Hej. Peace. Nå. Må jeg vende trykke på den rigtige hånd? Ja.